Ude på Stevns, på den skarpe kant af Østsjælland, er Højerup smukt beliggende. Klinten er unik, hvilket også UNESCO har fået øje for. Så i 2014 er området udnævnt til at være verdens naturarv. Resultatet er blevet, at tilstrømningen af udenlandske turister er øget betragteligt. Men det skal ikke afholde os indfødte fra at komme herud. Tværtimod. Kirken, der frister tilværelsen herude på kanten, er forsvarligt aflåset. Men fortvivl ikke. Vi har nemlig allieret os med en medarbejder fra Østsjællands Museum, og hun har lovet at føre os på en tidsrejse helt op til 66 millioner år tilbage i tiden, da verden så en del anderledes ud, end den gør i dag. Det klogeste vil være at starte rundturen inde på museet, så vi kan få noget baggrundsviden om kridt, klint, flint og kirke, også selvom du må bære over med baggrundsstøjen fra håndværkerne, der er ved at forberede åbningen af museet, der har sæsonstart nu til påske. Det er godt. Jamen, velkommen til Stevns Museum, som ligger ved Stevns Klint i Højerup. Vi har en udstilling her, som handler om, hvorfor Stevns Klint er UNESCO verdensarv, og den vil jeg gerne vise jer rundt i nu. Stevns Klint blev optaget på UNESCO's liste over verdensarv i juni 2014, og det var en stor dag for Stevns. I Danmark er Stevns Klint ikke den eneste attraktion, der er udnævnt til UNESCO verdensarv. Vi har også Roskilde Domkirke og Jelling-monumenterne. Og så samme dag, som Stevns Klint blev optaget, kom Vadehavet også på UNESCO's liste over verdensarv. Og derudover har vi også Kronborg, som er optaget på UNESCO's liste over verdensarv, og i Grønland i Lulisset i Gletscherfjorden. For at komme på UNESCO's liste over verdensarv, så skal det sted, der kommer på, have betydning for menneskehedens historie. Og det har Stevns Klint. For i Stevns Klint findes forklaringen på, hvorfor dinosaurerne uddøde. Den forklaring findes i fiskeleder, som er et lerlag, der findes mellem kalk og kridt i Stevns Klint. Det er cirka 8-10 cm bredt, og Stevns Klint er det bedste sted på jorden at se fiskeleder. For at forstå, hvorfor Stevns Klint er verdensarv, så skal vi skrue tiden 66 millioner år tilbage. Dengang så jorden helt anderledes ud, end den gør i dag. Og dengang var det meste af Nordeuropa nemlig dækket af et dybt hav. Og på det kort, som er her i udstillingen, at det meste af Danmark, eller nærmest hele Danmark med undtagelse af Bornholm, var dækket af det her dybe hav. Og i havet levede der mange forskellige typer af dyr. Det var fra helt små alger til store glubske rovdyr. Og de her dyr, dem kan man i dag finde fossiler af i Stevns Klint. Vi har her i udstillingen udstillet nogle forskellige flotte fossiler, som er fundet her ved Stevns Klint. Vi har for eksempel hajer, hajtænder, og vi har en krokodilletand, og vi har en tand fra en mosasaur, og vi har også nogle fossiler fra nogle blæksprutter og tænder fra nogle rovfisk. Så det er nogle af de dyr, der levede her dengang for 66 millioner år siden. Hajerne var et af de almindelige rovdyr. De kunne blive mellem en halv meter og op til 5 meter lange. Og en haj producerer mange tænder i løbet af sit liv. Op til 20.000 tænder. Så derfor, hvis man er meget heldig, så kan man se hajtænder i nedfaldende stykker fra Stevns Klint. Et af de dyr, der også levede her, men som vi ikke kender mere, fordi det er uddødt, det er mosasaurer.
Og det var gigantiske havøgler, som kunne blive op til 15 meter lange. Og dem kan man altså også, hvis man er meget, meget heldig. Det er der i hvert fald nogen, der har været meget heldige. Har de fundet mosasaur-tænder i Stevns Klint. Der var også andre dyr end de glubske rovdyr i det her hav. Der levede også nogle forskellige dyr nede på havets bund, og dem har vi også nogle fossiler af her i den næste montre. Vi har for eksempel havsvampe, som havde et kraftigt rodnet, der stak dybt ned i havbunden, og der kan man se nogle af dem her til venstre. Der var nogle koraller, der har vi nogle forstenede koraller herovre bagved. Der var armfødder, som man ser her foran, og søstjerner, og østers og muslinger. Og så var der nogle forskellige typer af søpindsvin. Og dem findes der også fossiler af i Stevns Klint i dag. De tilpassede sig ligesom på forskellige måder, de forhold, der nu var på havbunden. Og så var der jo de her spændende dyr, som jeg startede med at sige, som ikke levede, hvor Danmark ligger i dag. Og det var dinosaurer. Dinosaurer, de levede jo på land, og det var der altså ikke noget af her, hvor vi er i dag. Så derfor kan man ikke finde fossiler af dinosaurer ved Stevns Klint. Og vi har her en halsfjol, som er fundet i nogle aflejringer fra den tid på Isle of Wight. Og så har vi her i udstillingen også en afstøbning af en flyveøgle. Og det var nemlig også et af de dyr, som fandtes dengang, i den tid, hvor de her, som vi befinder os på her nu for 66 millioner år siden. Og flyveøgler er jo også uddøde i dag. Men hvis man skal have en idé om, hvor stor en flyveøgle kunne blive, så kan man faktisk kigge her op i loftet op i vores udstilling. Der hænger sådan et svævefly, og en flyveøgle kunne faktisk blive så stort som det svævefly, der hænger der. Så det er jo noget af en størrelse, må man sige. Fossiler findes jo i forskellige størrelser. Her har vi en forstenet havsvamp, som er lidt større end dem, som jeg har vist jer i montrene. Og det er sådan, at hvis man vil se efter fossiler ved Stevns Klint, så må man kigge efter fossiler i det materiale, der er faldet ned fra klinten, det der ligger på stranden. Man må ikke hakke i klinten med efter fossiler. Og det er jo selvfølgelig, fordi vi skal bevare klinten. Hvis man nu har rigtig meget lyst til at tage på fossiljagt, så kan man tage til Faxe Kalkbrud. Man kan besøge Geomuseum Faxe og tage med en af Geomuseum Faxes guider på fossiljagt, der bliver udbudt nogen i løbet af foråret og hver dag i skolernes sommerferie. Og så kan man tage ned i Faxe Kalkbrud og finde sine egne millioner år gamle fossiler der. Så det er et rigtig godt sted, hvis man virkelig vil slå sig løs at finde fossiler. For 66 millioner år siden skete der en katastrofe på jorden. En asteroide på størrelse med Mount Everest ramte jorden, og allerede inden den ramte, var jordens klima i krise. Der havde været nogle gigantiske vulkanudbrud, som havde udspydt giftige gasser og forurenet planeten i årevis. Så jordens klima var i forvejen belastet. Men så kom det her himmellegeme, som var 10 km i diameter. Og det ramte over på den anden side af jorden, hvor Yucatan-halvøen ligger i dag. Og her har man fundet et cirka 180 km stort krater efter den her asteroide. I det asteroiden rammer jorden, eksploderer den, og den forårsager umiddelbart ekstreme jordskælv og tsunamier. Og samtidig så sker der det, at i det, den rammer jorden, så bliver der slynget en masse støv op, som lægger sig i jordens atmosfære. Og det her støv, det skygger for solens stråler, og det betyder, at jorden indhyldes i et mørke.
det her mørke, der sænkede sig omkring jorden og gjorde, at solens stråler ikke kunne trænge ned på jorden, det betød jo, at planterne ikke kunne overleve. Og det betød, at når de døde, så var der ikke noget for de plantede dyr at spise, og således kollapsede hele økosystemet. Planteæderne forsvandt, og derefter rovdyrene. Det her mørke havde den konsekvens, at halvdelen af alle dyrearter uddøde på jorden, herunder dinosaurerne. Og årsagen var altså, at jorden på forhånd var forurenet på grund af vulkaner, der havde udspydet giftige gasser og havde gjort det i årevis. Og så det, at den her kæmpe asteroide på størrelse med Mount Everest ramte jorden. Alt det støv, som asteroiden havde virvlet op, det faldt jo ned og lagde sig på jorden igen. Og det findes i dag over hele jorden, hvor der er lag fra kridttiden bevaret. Og Stevns Klint er det bedste sted på jorden at se det her grålige lerlag, som hedder fiskeleret. Og hvordan ved man så, at der er en forbindelse imellem den her asteroide, der ramte jorden, og så fiskeleret? Det ved man, fordi at en amerikansk geolog ved navn Walter Alvarez i 1978 påviste ved at foretage målinger af fiskeleret i fiskeleret, der påviste han, at det var en asteroide, der havde ramt jorden og var medvirkende til, at halvdelen af alle dyrearter og dinosaurerne udviste. For han fandt nemlig mikroskopiske spor fra asteroiden i fiskeleret i Stevns Klint. Omkring halvdelen af alle dyrearter uddøde for 66 millioner år siden, da den her asteroide ramte jorden. Og det var for eksempel, som vi alle sammen kender, at de store dyr, vi alle sammen kender, det er jo selvfølgelig dinosaurerne, de berømte dinosaurer. Men det var også mosasaurer, og det var flyveøgler, der var nogle forskellige typer af blæksprutter, og så var der forskellige typer af fugle, der uddøde. Og det, der ligesom var kendetegnende for de dyr, der uddøde, det var, at det var de dyr, der var mest specialiseret til at, for eksempel de dyr, der skulle spise en bestemt type føde eller leve i bestemte miljøer, de var selvfølgelig meget sårbare, når det her grundlag for deres eksistens blev forandret. Så derfor så uddøde de. De dyr, der så til gengæld overlevede, det var for eksempel hajer. De fandtes både før og efter den her katastrofe fandt sted. Det var også blæksprutter og krokodiller. Og så var det faktisk også pattedyr. Og grunden til, at alle de her typer af dyr, de overlevede, det var fordi, at de var bedre til at tilpasse de her ændrede livsforhold, der nu var. De kunne spise lidt af hvert, og de formerede sig hurtigt osv. Så det gjorde ligesom, at de havde nogle forudsætninger for at kunne overleve den her kæmpe katastrofe. Det bedste sted på jorden at se det her grålige lerlag, hvor man har fundet spor efter den asteroide, som ramte jorden for 66 millioner år siden, og som var medvirket til, at dinosaurerne og alle de andre dyrearter uddøde. Det er ved Stevns Klint, og her hedder det fiskeleret. Det kan ses på forskellige lokaliteter langs Stevns Klint. Et rigtig godt sted at se det er ved Stevns Klint i Højerup, hvor Stevns Museum ligger, hvor vi befinder os nu. Men som man kan se her på tegningen, så forløber det altså langs med klinten forskellige steder, for eksempel hernede ved Stevns Fort går det ned under havoverfladen, og her ved Højerup, hvor vi er nu, der ligger det altså et godt stykke op over havoverfladen. Så det er muligt at se det forskellige steder langs Stevns Klint, hvor Højerup helt klart er et sted, jeg vil anbefale. Der venter også andre oplevelser ved Stevns Klint en fiskeleret. Som sagt, det fiskeleret rigtig godt at se ved Stevns Klint i Højerup, og man kan se den her udstilling på Stevns Museum. Men en anden stor attraktion ved langs Stevns Klint er Koldkrigsmuseum Stevns Fort, som ligger lige her syd for Højerup.
og Koldkrigs Museum Stevns Fort er et underjordisk fort, som blev bygget under den kolde krig, og som i dag er et museum. Der findes forskellige, udover Stevns Fort, findes der også andre koldkrigsanlæg ved Stevns Klint, som man kan besøge i dag. Vi har koldkrigsanlæg ved Stevns Fyr lige her nord for Højerup, og også oppe ved Mandehoved, hvor Stevns Naturcenter ligger. Så hvis man er interesseret i den kolde krig, så er der flere oplagte steder at besøge ved Stevns Klint. Hvis man interesserer sig for kulturhistorien, og for den særlige kulturhistorie, der findes her ved Stevns Klint, så er det en god idé, eller så har man mulighed for at besøge Holtug Kridtbrud, som er et nedlagt kridtbrud. Og det er også et oplagt sted for naturinteresserede, for det er et Natura 2000-område, hvor der lever sjældne dyr og planter. Og ellers kan man også se et nedlagt kalkbrud, som ligger nede sydpå, syd for Stevns Fort og nord for Rødvig. Det er Bostal Kalkbrud, hvor der findes spor efter, at man har udvundet kalk. Og så er der jo selvfølgelig den spændende og smukke og specielle natur, som findes ved Stevns Klint. Og det er, den kan man jo sådan set opleve mange steder, men som sagt er Holtug Kridtbrud et rigtig godt sted, og også op ved Stevns Naturcenter på Mandehoved kan man også opleve den smukke natur, hvor der vokser sjældne planter og lever sjældne dyr. Stevnsborgerne har jo tilpasset sig de levevilkår, der var her langs ved Stevns Klint, og for eksempel har man udvundet kridt fra Stevns Klint. Kridtet har faktisk været en stor kilde til indtægt fra klinten. Og man har kunnet bruge kridtet til mange forskellige produkter, blandt andet til malerfarver og kit osv. Men man har også brugt det til skolekridt, for eksempel. Oppe ved Bøgeskov Havn, som er oppe i den nordligste del af Stevns Klint, blev der oprettet en kridtfabrik i 1834, og det var Gjorslev Gods, som oprettede den. Og her rensede man kridtet ved hjælp af et møllehjul, men kridtfabrikken forsvandt eller blev ødelagt under en stormflod i anden halvdel af 1800-tallet og findes derfor ikke i dag, men møllehjulet kan ses på Stevns Museum. Og så har man også haft decideret kridtbrud. Der findes både det nedlagte kridtbrud ved Holthus, som er et rekreativt område i dag, og så findes Stevns Kridtbrud, som er et aktivt brud den dag i dag, og som ikke er tilgængeligt for offentligheden. Et andet råstof, som man har udvundet her ved Stevns Klint, har jo været kalken, som jo også findes i klinten. Og man har især brugt kalksten til at bygge med. Og det har man sådan set gjort i århundreder. Man har brugt det materiale, eller de kalksten, der faldt ned ved Klinteskredet, til at bygge kirker og Gjorslev Gods for eksempel. Men i 1800-tallet, der blev efterspørgselen på kalksten fra Stevns Klint større, og der begyndte man at lave deciderede stenskær på grund af den her store efterspørgsel, hvor man savede kalksten ud af klinten og solgte dem, og så blev de så brugt som byggesten. Og det har så resulteret i den her særlige byggeskik, som findes her på Stevns, det her med, at man har de her, som man kalder det, kridtstenshuse. Som sagt, så er Gjorslev Gods et eksempel på det, men der findes også mange andre forskellige eksempler. For eksempel Højerup Gammel Kirke, den nye kirke i Højerup, også bygget af kalksten fra Stevns Klint. Mange gårde, men også mere markante bygninger. Stationen i Rødvig for eksempel, og andre bygninger i Store Heddinge.
Og der er altså tale om en særlig stævnsk byggeskik. Man har også brugt de her kalksten til at bygge med andre steder end på Stævns. I alt er der ca. 100 kirker på Sjælland, som er bygget af kalksten fra Stævns Klint. Og også i København kan man finde eksempler. Absalons borg, der ligger under Christiansborg i København, er til dels bygget, og så man kan komme ind og besøge den dag i dag, er til dels der er noget af ringmålet, fundamentet lavet af kalksten fra Stævns Klint. Vi har også det, der hedder Lindenkrones Palæ, der ligger i Bredegade, som også er bygget af kalksten fra Klinten. Man kan sige sådan helt overordnet, så er huse af kalk er ikke udbredt i Danmark. De er sjældne, men ikke her på Stævns. Flere steder i Stævns Klint kan man se spor efter de her stenskær, som der var flere af langs Klinten i 1800-tallet. For eksempel kan man se her på det her billede, kan man se de her lodrette og vandrette linjer, som er spor efter de lange mejser, som man brugte til at løsne de her store kalkblokke med. Og det de her spor, de er jo menneskeskabte, og de findes altså flere steder langs Stævns Klint. Så hvis man går en tur på trampestien, der forløber langs Klinten, så kan man sagtens passere flere af dem. Udover at bruge kalk til byggesten, så man kunne bygge huse af og kirker osv., så har man også brugt kalk til at lave mørtel af. I Bostal Kalkbrud har man udvundet kalk, og der er to kalkovne, som blev brugt til at brænde kalk i. Og derudover er der også stadigvæk den her store pyramide, som man kan se her, hvor man har opbevaret jordbrugskalk, som også er et af de produkter, man har brugt kalken til. Og den er også et besøg værd. Den er 60 meter bred og 20 meter høj, og man føler sig meget lille, når man står inde i den. En af de råstoffer, som mennesket også har brugt og forarbejdet gennem tiden, er flint. Allerede i oldtiden har man brugt flint til redskaber og til våben. I 1600-tallet begyndte man at bruge flint til skydevåben, hvor flinten var en del af det her med at tænde krudtet. Og her findes der også en del flintesten, som er blevet brugt til det. I Rødvig har man desuden bygget en flinteovn, fordi man fandt ud af, at det var smart at brænde flinten. Det kunne nemlig bruges til fajance. Og i den dag i dag står der også stadig, eller ikke helt stadig, men den dag i dag står der en flinteovn i Rødvig. Den er en kopi af den oprindelige, og den står som byens varetegn. Dengang den endnu var i brug, brændte man flinten, og så blev den sejlet til blandt andet til den fabrik i København, der hedder Aluminia, og den blev så brugt der til fajance, som sagt. Således beriget med viden om Klinten og dens fortid, går vi hen til kirken på kanten, der jo som bekendt også er bygget af det samme som den undergrund, den står på.
Vi er nu i Højerup Gammel Kirke, som ligger på kanten af Stevns Klint i Højerup. Og kirken den lå tidligere, det ved vi fra gamle kort, et godt stykke ind i land. Men det er jo sådan, at havet hele tiden spiser lidt af klinten. Så derfor rykkede kirken ligesom tættere på, eller der blev mindre af klinten med tiden. Og det resulterede i, at kirken lukkede. At man lukkede kirken i 1910 af frygt for, at dele af den ville styrte i havet. I stedet byggede man Højerup Ny Kirke, som ligger her få 100 meter fra, hvor vi er nu. Men der skete det, man frygtede. Kirken, eller dele af kirken styrte i havet den 16. marts 1928. Den 16. marts 1928 lå tre fiskere i en båd herude for Stevns Klint i Højerup. Og de berettede til den lokale avis, at de kunne se, at træerne herinde ved kirken begyndte at vakle. Og de iagttog så det klinteskred, der fandt sted, som resulterede i, at dele af kirken og de yderste rækker af kirkegården styrtede i havet. Det var selvfølgelig en tragedie her i lokalsamfundet, at dele af Højerup Gamle Kirke var styrtet i havet, og ligeledes dele af kirkegården, men det, selvom det var en tragedie, som var ventet. I dagene efter klinteskredet besøgte flere tusinde mennesker den gamle kirke og besigtigede skaderne her, under var der også et royalt besøg. Efter klinteskredet har man sikret kirken og lavet kystsikring, således at det i dag er fuldstændig trygt at stå her, hvor vi gør nu. Vi er trådt igennem korbuen her og ud på den her platform, hvor man kan nyde udsigten over Østersøen, og hvor man har et fantastisk kig hen over Stevns Klint. Gammel kirke kan man se kirkens gamle altertavle. Sådan. Nu tror jeg, at du har fået både information og inspiration til en udflugt til Stevns. Men inden vi forlader det smukke østsjællandske område, må vi lige en tur neden for klinten, så vi kan tage det unikke fiskelær i Øjesøen. Men pas på. I fugtigt vejrlig kan stien hernede være ovenud glat at gå på. Så da vi selv måtte opgive at gå længere, måtte kameras zoom klare resten. Tak for det, du kiggede med. Stevns Klint består af kridt for neden og kalk for oven. Og imellem kridt og kalk ligger fiskeleret, som er 5-10 cm bredt. Og det er i fiskeleret, at man har fundet spor efter den asteroide, der ramte jorden for 66 millioner år siden, og var medvirkende til, at dinosaurerne og halvdelen af alle dyrearter uddøde. Det er på grund af fiskeleret, at Stevns Klint er UNESCO-verdensarv.